At de skrev en lov om alt det, man ikke må gøre. Og den er til, som man fortryder. At man har valgt at leve livet som forbryder. Og de har sat kastjern bag tømmer. Så nu er det op til fire nye venner. Danmarks grundlov. Og bragt sammen af en konkurrence. At de skal møde Christian i fængslet, sikke en chance. Men der er skumle skud i planer. De er på vej på Ramasjang Mysteriet med Christian. Det er Ramasjang på DR TV.